En dag kom den helt formidable Timmy ned ad vejen. Så finder han ud af, at han har fået stjålet hans pung, og han er meget sulten. Han går ind til et pizzeria for at spørge om noget mad, men han bliver afvist. Derfor må han gå trist og sulten videre. Så går han ind i Føtex. Her spørger han, om han må få noget mad. Samtidig sidder der en hjemløs udenfor. Han får noget brød af en fremmed. Det smager rigtig godt. #ost smager godt. I Føtex bliver Timmy igen afvist. Da han kommer ud fra Føtex, ser han den hjemløse. Han forklarer hans situation og spørger, om han godt må få noget af hans brød. Den hjemløse siger, at han bare er glad for at kunne dele. Timmy får så noget at spise, og det gør nogle andre, som også, sjovt nok, ligesom Timmy, havde fået stjålet deres pung. Man fandt så senere ud af, at det var hende, der havde givet den hjemløse brødet, der var tyven.